Hej, velkommen til. Jeg smutter lige ud og tager en lukke. Hej og velkommen til Park Blue, vandlandet i vandet. Vi vil bygge en vandpark ude på vandet, ude ved stranden, som altså ham, gutten, før og andre, de kan gå hjem med en følelse af, at de virkelig har lavet noget på stranden. Det her, det gør vi for at skåne miljøet, ved blandt andet ikke at bruge store maskiner til at bygge en hel dome til det, som hvis man ser et vandland som for eksempel Lalandia. Vi har kigget lidt på tallene fra Sønderborgs Turisme, og her kan vi se, at kun 3% af deres daglige budget, det bliver brugt på forlystelsesparker og andet i den kategori. Vi ser en stor mulighed for, at det procenttal, det kan vi trække meget op. Der er mange, de allerede er på stranden, og de dermed kan få noget andet at lave ved at bruge vores vandpark.